Jane, du har været på workshop, hvor du har lært at muskelteste og bruge helkropsmuskeltesten, og så har du øvet dig. Ja. Ja, og så har du taget nogle ting med, som står på bordet, så vi skal se, om det er okay for dig, om det er godt for dig. Ja. Ja, det er noget, der gavner dig. Mm. Ja. Så har du lavet nulstilling? Ja, jeg har lavet øvelserne, jeg har lært, så Ja. jeg er klar. Ja, og du har drukket vand? Masser. Yes. Ja. Så du siger til din krop, vis mig et ja. Mm-hmm. Vis mig et ja. Ja, og det er meget tydeligt, at det var et ja. Vis mig et nej. Vis mig et nej. Ja, også tydeligt. Vis mig et ved ikke. Vis mig et ved ikke. Ja. Så lige nu kan du få et ja og et nej og et ved ikke. Ja. Så hvis du nu siger, jeg hedder Jane. Jeg hedder Jane. Ja, Det var heldigt. det var heldigt. Jeg hedder Sofus. Jeg hedder Sofus. Det gør du ikke, du hedder Jane. Og det er sådan en virkelig lige måde at sikre, at din nulstilling er i orden. Ja. Og samtidig så spørger du lige, det er okay at teste? Det er okay at teste. Ja. Ja. Er det? Der er en grund til at lade være? Der er en grund til at være. Nej, det var heldigt. Ja, så du er klar. Ja. Du er klar. Så du vil gerne teste nogle vitaminer, du har taget med? Ja. Almindelige vitaminer. Ja. Som der findes mange slags af. Mm. Ja. Eller forskellige mærker, ikke? Ja. Så denne er god for mig. Den er god for mig. Ja. Ja. Der er noget, der er bedre? Der er noget, der er bedre. Nej. Så den er god for dig. Så den kan du godt fortsætte med at tage. Mm. Og skal du prøve at se, hvor mange skal du tage om dagen? Det er godt for mig at spise en om dagen. Ja. Ja. Det er godt for mig at spise 2 om dagen. Ja. Ja. Det er godt for mig at spise 3 om dagen. Nej. 2 om dagen. 2 om dagen. Ja. Ja. Og skal det være, skal du have dem samtidig? Det er godt for mig at spise dem på samme tid. Nej, det skal du ikke. Du kan spørge, det er godt for mig at tage morgen og aften? Det er godt for mig at spise dem morgen og aften. Ja, ja. Godt. Så 2 Så om dagen, 2 om dagen, en om morgenen, en om aftenen. Ja, ja. Så jeg Ja, har taget noget sojaprotein med. sojaprotein. Ja, spændende. Mm-hmm. Det er godt for mig at spise det. Nej, et tydeligt nej. Et tydeligt nej. Og det er jo noget af det, vi ville kunne læse om, hvor sundt det er med sojaprotein. Men ikke for dig. Ikke for mig. Lige nu. Nej. Altså det kan jo også... faktisk godt på fornemmelsen. Ja. Så det er ikke det, du skal leve af lige nu. Men så findes der så mange andre slags protein. Ja, Ja. ja. Taste Ja, så det er at finde det, der lige er det bedste for dig. Lige præcis. Ja, godt. Så har du en avocado. En flot en af slagsen. Ja. Så denne. Det er godt for mig at spise avocado. Ja, det var heldigt. Ja, det var rigtig dejligt. Det var heldigt. Så det er Ja, godt. ja, Så har jeg også taget nogle homøopatiske Ja. produkter. ja. Det er godt for mig at spise de her drukker. Ja, ja. Der er noget, der er bedre. Nej. Det er godt for mig at spise de her dråber. Eller ja, hvad skal jeg spørge? Altså du kan sige, at jeg skal tage det en gang. Jeg skal tage dem en gang daglig. Ja. Det er godt for mig at tage dem en gang dagligt. Ja, Det er godt for mig at tage dem 2 gange dagligt. ja. Det er godt for mig at tage dem 3 gange dagligt. Mm-hmm. Nej, 2 gange dagligt. Okay. Og hvor mange dråber? Det er godt for mig at tage 5 dråber. Ja, Det er godt for mig at tage 10 dråber. Ja. ja, Det er godt for mig at tage 15 dråber. ja. Det er godt for mig at tage 20 dråber. Nej, så
16 dråber. Det er godt for mig at tage 16 dråber. Nej, så 15 dråber 2 gange dagligt. Okay. Og har du brug for at vide, hvornår? Skal det være morgen og aften? Nå ja. Er det godt for mig at tage dem morgen og aften? Nej. Har du en fornemmelse selv, så kan man jo kredse det ind, men ellers så finder du jo bare ud af det ved at spørge. Det er godt for mig at tage dem morgen og middag. Nej. Det er godt for mig at tage dem middag og aften. Ja, okay. Ja, Okay. super. Ja. Jamen det er jo det, at lige finde ud af, hvad der er det bedste. Ja, godt Jane, så du er lidt klogere på de ting der lige nu. Ja, det er dejligt.